Så skal vi i gang. Ja tak. Ja tak. Så går vi i gang med en artikel af Martinus. Falske profeter og falske kristusser. Og det er jo fuldstændig en klar tilkendegivelse af, hvad Martinus mener om sit værk, Det Tredje Testamente. Så først læser jeg op. Artiklen, det tager cirka et kvarter. Og så bagefter, ganske lidt, bliver noget af indholdet i artiklen vist, illustreret med symboler fra værket, Det Tredje Testamente. Det Tredje Testamente, Kristi genkomst som åndsvidenskab. Åndsvidenskaben har til opgave at føre mennesket til selvoplevelse af sandheden. Falske profeter og falske kristusser af Martinus, 1971. Da der efterhånden vil opstå mange falske profeter, af hvilke nogle enormt vil udgive sig for at være Jesus Kristus, er spørgsmålet om, hvordan man kan kende disse opstået og blevet aktuelt. Jeg har derfor følt mig tilskyndet her at henvise til Kristi egne udtalelser om den begivenhed, der er blevet udtrykt som Kristi genkomst. Kristus har selv meget alvorligt advaret imod disse falske profeter og falske kristusser, ligesom han i et symbolsprog urokkeligt har forklaret for dem, der har ørerne at høre med og øjnene at se med, hvorledes denne såkaldte genkomst vil blive. Jeg skal derfor henvise til Matthæus, Markus og Johannes evangelierne, hvor han siger, se, jeg har sagt eder det forud. Derfor må de sige til eder, se, han er i ørkenen, der går ikke derud. Se, han er i kamrene, der tror det ikke. Til ligesom lynet udgår fra østen og lyser ind til vesten, således skal menneskesøndens tilkommelse være. Og der skal menneskesøndens tegn vise sig på himlen, og der skulle alle jordens stammer jamre, og de skulle se menneskesønnen komme på himlen skyer med kraft og megen herlighed. Kristus advarer videre og siger, se til, at ingen forfører jer. Mange skulle på mit navn komme og sige, det er mig, og de skulle forføre mange. Og der som nogen, der siger til jer, se her Kristus, eller se der, der tro det ikke. De falske krister og falske profeter skulle fremstå og gøre tegn og undergerninger for at forføre, om det var muligt, de udvalgte. Men Kristus taler videre om sin genkomst, hvilket vil sige hans missions fuldkommengørelse. Han udtrykker det således. Men talsmanden, den hellige ånd, som faren vil sende i mit navn, han skal lære eder alle ting og minde eder om alle ting, som jeg har sagt eder. Jeg har endnu meget at sige eder, men I kunne ikke bære det nu. Men når han, sandhedens ånd, kommer, skal han vejlede eder til hele sandheden. Til han skal ikke tale af sig selv. Men hvad som helst han hører, skal han tale, og de kommende ting skal han forkynde eder. Han skal herliggøre mig, til han skal tage af mit og forkynde eder. Vi har her nogle gengivelser fra Bibelen af Kristi egne udtalelser om sin såkaldte genkomst. Hvad er nu den sande virkelighed bag disse af verdensgenløseren? Udtalte guddommelige forjættelser om denne genkomst. Når han ved denne genkomst ikke kan findes hverken i ørkenen eller i kamrene, og heller ikke kan findes hverken her eller der, kan hans genkomst absolut ikke være som en Kristus i form af en almindelig fysisk mand.
I så tilfælde måtte han jo være let at finde og genkende. Han advarer jo mod at tro på dem, der kommer og siger, at de er Kristus, eller siger, at han findes her eller der. Hans genkomst skal således ikke i nogen særlig grad være fysisk natur. Han vil i alt fald her være af anonym fremtræden. Det er således ikke selve hans rent fysiske person, der vil være det primære i hans genkomst. Den er altså skjult. Hvad er det da, der vil åbenbare hans genkomst? Hvad siger han selv? Siger han ikke netop, at denne skal være ligesom lynet, der udgår fra østen og lyser ind til vesten? Hvad er det ved hans genkomst, der kan have sådan en kapacitet? Dette er udelukkende ene og alene hans verdensfrelsende guddommelige budskab til menneskeheden over hele jorden og dermed fra østen til vesten. Og her siger han yderligere, og da skal menneskesønnens tegn vise sig på himlene, og alle jordens stammer jamle, og de skulle se menneskesønnen komme på himlens skyer med kraft og megen herlighed. Hvad er det for et menneskesønnens tegn, der skal vise sig på himlen? Himlen betyder her livets allerhøjeste bevidstheds- eller tankesfære, altså alkærlighedens domæne. Alkærligheden er altså menneskesønnens tegn. Når dette tegn viser sig, skulle jordens stammer jamre. Er det ikke netop det, vi ser? Er verden ikke i en permanent jammer? Har vi ikke netop i dette århundrede oplevet to store verdenskrige? Og er der ikke netop stadig krige og kolde krige, mord og drab over hele verden, koncentrationslejre og torturkrammer, hvor mennesker pines til døde under de skrækkeligste pinsler? Kan der være større årsager til jammerudfoldelse? I denne jammer skal menneskesønnen komme til syne på himlens skyer med kraft og megen herlighed. Menneskesønnen betyder hans guddommelige budskab. Det vil altså komme til syne på alkærlighedens guddommelige bevidsthedssfære med kraft og megen herlighed. Hvad er det for en herlighed i dette Kristi budskab, der er en intellektualiseret fornyelse af hans uintellektualiserede budskab for omtrent 2000 år siden, der skal åbenbares? Denne herlighed er kosmisk videnskab, der afslører som kendsgerning Guds eksistens. De levende væseners udødelighed. Væsenernes reinkarnation eller genfødelse. Mørkets eksistens som en livsbetingelse for væsenernes oplevelse af lyset og deres kommende fremtræden som menneske i Guds billede efter hans lignelse. Guds primære bevidsthed og Guds sekundære bevidsthed. Livets kosmiske spiraler. Mikrokosmos, mellemkosmos og makrokosmos som levende væsener. Alkærligheden som verdens altes grundtone. Væsenernes identitet med guddommen. Tiden, rummet og evigheden. Ingen kan gøre uret, og ingen kan lide uret. Alt er så godt. Dette er hovedoplysningerne i Kristi genkomst. Der altså er det samme som kristendommens fortsættelse, fornyelse og fuldkommengørelse.
menneskeheden tilegnes en større herlighed end denne Guds ånd i bevidsthedsform, i tanker og viden og væremåde. Men Kristus taler videre om denne sin genkomst, hvilket altså vil sige hans missions fuldkommengørelse ved åbenbaringen af Guds hellige ånd som videnskab om hele guddommens eksistens, forståelig for udviklet intelligens og følelse. Hvad er talsmanden den hellige ånd, som faren skulle sende til menneskene i Jesu eller Kristi navn, som skulle lære menneskene om alle de ting, som han har sagt? Er det ikke netop tanker og viden om de allerhøjeste realiteter i livet, om Guds eksistens og menneskenes eksistens og Guds kærlighedsplan med alle levende væsener? Hvad andet kan være identisk med den hellige ånd eller Guds bevidsthed? At menneskene under Kristi fysiske inkarnation på jorden ikke var så udviklet, at de kunne forstå hele hans mission, og han derfor måtte bebude fuldførelsen til et senere tidspunkt, bekræfter han jo med ordene, hvor han udtrykker til disciplene, at han endnu har meget at sige dem, men de kunne ikke bære det. Derfor måtte han regne med at fuldføre sin mission på et senere tidspunkt, når menneskene var blevet mere intellektuelt udviklet. Han nævner da igen den hellige ånd, eller den sandhedens ånd, hvilket vil sige den sandhedens videnskab, der kommer og skal vejlede menneskeheden til hele sandheden. Den skal forkynde menneskeheden om de kommende ting. Den skal herliggøre Kristus, for den skal tage af hans og forkynde menneskeheden. Kristusmissionen skal således denne gang ikke være baseret på en fysisk Kristuspersonlighed med autoritet og mirakler. Personen er denne gang anonym. Kun Kristusbevidstheden i form af kosmisk videnskab bliver det primære i Kristusmissionens fornyelse og fuldkommengørelse, der er bebudet eller opfattet som Kristi genkomst. Det er denne hellige sandhedens ånd eller alkærlighedens videnskab, der som livets tredje testamente vil blive den nu begyndende ny verdensepokes livsfundament. Jeg har her i en lidt kortfattet form forklaret Kristi egne udtalelser om sin såkaldte genkomst og hans alvorlige advarsel til mennesken om ikke at tro på alle de mange falske profeter, der samtidig med denne genkomst ville opstå, og som ikke ville vige tilbage fra at påberåbe sig at være selve Jesus Kristus. Ja, det er mig. Nej, det er mig. Det er godt, at mange af disse selvbestaltede profeter er så naive, at de udgiver sig for at være Kristus. Derved afslører de for det udviklede menneske, at de ikke er det. Jeg håber, at disse linjer kan være til gavn for de mennesker, der er i vildrede med hensyn til Kristi genkomst. 1981. Det tredje testamente. Kristi genkomst. Væsnet Martinus fra et rådsreferat i 76. Men jeg ved, at jeg bare er en, der kan lave de ting. Jeg ved, at det er Kristusbevidsthed, der fortsætter. Det skal jeg sige. Og så om det tredje testamente og åndsforskere. Og efterhånden, som menneskene lærer de kosmiske ting, så breder det sig. Det er jo kristendommens fortsættelse. Og et dagsbogsnotat fra Per Turell fra 79. Martinus præciserede atter, at det stadig er Kristus og kristendommen, det drejer sig om. Kristus udførte sine mirakler ved anvendt kosmisk viljekraft. Vi talte om navne på de såkaldte mestre, således som for eksempel teosofferne ofte anvender dem i deres lære. Martinus understregede i denne forbindelse endnu en gang, at han skal være ukendt. Jeg er en idé. Havde jeg de rigtige åndelige
kunne den nye verdensorden etableres nu. Men dette ville intet gavne, da menneskeheden på sit nuværende trin ikke er moralsk moden for en sådan verdensorden. Ligesom den ved en for tidlig etablering af en sådan verdensorden ville blive forholdt den lidelsesum, der er nødvendig for udvikling af det kristne sindelag. Det tredje testamente, Kristi genkomst som åndsvidenskab, talsmanden den hellige ånd. I denne jammer skal menneskesønnen komme til syne på himlen, skyer med kraft og megen herlighed. Denne herlighed er kosmisk videnskab, der afslører som kendsgerning Guds eksistens. Guds eksistens. Et ophav bag alle bevægelsesarter. Bevægelsesarter som livsytring for ét væsen guddommen. Og vi læser den skabte verden mod uret nedefra og op. Nedefra mod højre. Så det guddommelige plus, altså det guddommelige noget, skaberen, skabe evnen plus det skabte, lagt oven på hinanden, det er meget symbolsk, så får vi kosmos, en samarbejdende, bevidst organisme. Og symbol, navnene står med blot. De levende væseners udødelighed. Skabt i Guds billede efter Guds lignelse. Udspaltning er det samme guddomsjeg. Det samme faste punkt i kosmos. Og nærlæst, der har vi gudbørnene, det levende væsen, ets udspaltninger af guddomsjeget, det samme guddomsjeg. Væsenernes reinkarnation eller genfødelse. De levende væsener er evige væsener. Fornyelse af evnen til at livsopleve sker gennem kredsløb organiseret ved seks tilværelsesplaner. Kredsløb i spiraler, og hver kredsløb er i variationer af lys og mørke. Spiralkredsløb. Det levende væsen som jordmenneske, kosmisk bevidstløst væsen, lærer mest gennem lidelseserfaringer eller skæbnebuer, karma, der forbinder væsenet med sine fysiske jordlinge. Mørkets eksistens som en livsbetingelse for væsenernes selv oplevelse af lyset og deres kommende fremtræden som mennesket i Guds billede efter hans lignelse. Og mættelse til fornyelse af evnen til at livsopleve. Sult, lys, mættelse, mørke. Det jeg er sulten efter virker som lys, og det jeg er mættet af virker som mørke. Oplevelsen af, hvad der er lys og mørke, er til dels et spørgsmål om perspektiv. Men også samt som kulminationen af mørket, det dyrerige, det dræbende princip, selvisk kærlighed, paringsprincippet, indpolethed, kosmisk bevidstløshed. Og som kombinationen af lyset, udvikling af bevidsthed, et med evigheden, med guddomsjaret og med kosmos, med sin næste. Dobbeltpolethed, kosmisk bevidsthed. Så mørkets eksistens som en livsbetingelse for væsenernes oplevelse af lyset og deres kommende fremtræden som et menneske i Guds billede efter hans lignelse. Symbolet her til venstre hedder jo gennem indvielsens mørke. Det er jo gennem mørket, at jordmennesket bliver indviet til lyset. Guds primære bevidsthed og Guds sekundære bevidsthed. Igen, vi læser symbolet mod uret nede fra, op og så til højre. Den primære bevidsthed over den
violette bjælke, det er de åndelige verdener her, det rigtige menneskerige, og nedenunder, der har vi så her dyreriget, den sekundære bevidsthed. Kosmisk bevidst dobbeltpolighed, det er det, der betinger, at man lever på åndelige tilværelsesplaner, og enpolighed, det er så i dyreriget, fysisk tilværelsesplan. Livets kosmiske spiraler. Og mikrokosmos, og mellemkosmos, og makrokosmos. Den skabte verden er organiseret i spiralkredsløb. Bevægelse skaber rum, tid og farver. Igen, vi læser nede fra og op symbolet her. Den skabte verden er organiseret i spiralkredsløb. Bevægelse skaber rum og tid og farver. Bevægelser er livsytringer fra ophavet i et levende væsen. Den første bevægelse findes i moderenergien, i det evige og uskabte. Og den ubevægelige bevæger er guddomsjaret, til sammen ophavet i det levende væsen. Mikrokosmos, mellemkosmos og makrokosmos som levende væsener. Liv inden i liv. Guddommen, det er kosmos, det er verdensaltet, som er en samarbejdende, bevidst organisme. I Gud, i hvem vi lever, rør og er. Det tredje testamente, livets bog, Kristus missionens fuldkommengørelse. Alkærligheden som verdensaltets grundtone. Kosmiske udviklingsbaner. Her på jorden, der har vi fem, mener jeg. Det er nok fem, ja. Jeg har læst fra højre. Væsenernes identitet med guddommen. Guddomsjaret, udspaltet i alle levende væsener, jaret er udeligt. Tilsammen danner alle levende væsener guddommens sanser i en organisme, kosmos. Tiden, rummet og evigheden. Bevægelse skaber tid og rum og farve. Jeget som det faste punkt af absolut stilhed udløser evigt bevægelse. Bevægelse er energi. Energi er bevidsthed. Bevidsthed består af seks grundenergier i den skabte verden, i det timelige, og en grundenergi i det evige uden for tid og rum, moderenergien. Ingen kan gøre uret, og ingen kan lide uret. Intet er uretfærdigt, men meget hos jordmennesket er ufærdigt. Alt er så godt. Vi får den lige der. Lys og mørke i et helt kredsløb i den skabte verden, for det evige menneske, eller for det evige væsen. Stjernesymbolet, åndsvidenskaben, har til opgave at føre mennesket til selvoplevelse af sandheden. Det tredje testamente, Kristi genkomst som åndsvidenskab. Talsmanden, den hellige ånd, Kristus missions fuldkommengørelse, på fremtiden et færdigt litterært arbejde under titlen Det tredje testamente. Tak skal I have.
Skal vi stille spørgsmål med dem sammen? Det kan vi også. Det kan vi gå, ja, hvis der er. Ja. Men det er jo lige så meget. Jeg kan lige så godt sætte mig ned. Så det kan vi godt. Det var flot at illustrere budskabet med. Det var flot at illustrere budskabet med Martins symbol. Ja. Og så forstår man lige pludselig, hvad er det, der kommer? Hvad er det? Hvad er det for nogle budskaber? Ja. De stråler jo imod os. Ja. De stråler imod os, og så er det jo så vigtigt, at de analyser, de budskaber, er jo indkapslet i Kristi genkomst. Det er den snaps, altså vi virkelig skal drikke. Og ikke kun, hvis det er en krydder snaps, så skal vi ikke kun fiske timianen eller perikonen op af snapsen og sige, det er kun analyserne, vi læser. Nej, det er hele snapsen. Det er Kristi genkomst. Altså som bevidstgørelse. Hvor er det fint illustreret. Ja. Jeg synes jo bare ikke, det er mig, der skal stå. Det er lige så meget som os alle. Tilbage i folden. Tilbage. Heller har hun til madskruet, det er det. Ja, ja. Ja. Jeg tænkte på, både i går og i dag, så har du fundet nogle billeder, jeg aldrig har set før. Hvor har du fundet dem? Det er på hjemmesiden af instituttet. Der har de noget foto. Okay, ja. Simpelthen lagt ud rigtig mange fotos fra hele sagens historie. Okay. Og man kan søge på årstal, man kan søge også, hvad de har lagt ind af nøgleord, og man kan søge sådan noget. Så for eksempel, og det faktisk synes jeg er meget, meget fint detalje, det her, det er Martinus, der har fotograferet Thorvaldsens Kristusfigur. Den står på instituttet, der mener op på trappen i stedet, når man går op og lader. Lige præcis. Og hvad er det, Martinus har i 28, det er, hvor han ikke engang har udgivet livets bog, Benedikt endnu. Han har den store Thorvaldsens figur stående bag sig. Så der er jo så meget et link i Martinus væsen i, at det er Kristus bevidsthedens fortsættelse, vi har at gøre med i det tredje testament. Og det er så fundet, altså det er begge to fundet i nogle af de her arkiv. Materiale, der findes. Men det under stadig udvidelse og bearbejdning, det bliver ved og lægger ind. Det er slet ikke færdigt. Nå ja, nej. Endnu, ej. Det her billedarkiv. Nej, nej, det er så de arbejder på det, de frivillige på instituttet. Ja, det er fint. For at øge det. Det er fint. Men de har stadig mange billeder i arkivet. Ja, det har. Ja. Jeg er jo en af ignoranterne, som kommer begge steder. Ja, ja. Både på instituttet og her, ikke? Så. Men jeg tror, at de fleste af os her, selvom vi med hjertet føler os mere tilknyttet til 4K, så går vi da på martinus.dk for at søge nogle artikler og sådan noget. Never. Yeah. Ja, aldrig. Jeg går aldrig på instituts hjemmeside for at søge artikler. Der går jeg på Martinus webcenter. Ja. Altså min men nogle andre ting. Altså. Det er kun for at læse og søge i værket og for at komme ind på Martinus, hvor det er helt neutralt. Men ellers, så vil jeg bare sige advarsel, blinde, blå, lys, røde, hvide. Virkelig. Der er søgemaskinen er helt for mig. Det er der for læs og søg den. Læs og søg i verden. Læs og søg i verden. Anbefalt. Men det er bare, at når man så får værket, så skal man jo lige dobbelt tjekke med første udgave, når du så sidder på nettet. Men du får jo ind i de begrebsord, du godt vil læse om, hvor de står inde i hele verden. Det er fint. Og grunden til, at jeg er så skarp, det er jo netop fordi det tredje testamente, det er det, at der er værkets titel, og det er det, vi skal sige højt, det er det, vi læser. Og vi skal være en del af at læse værket, det er at møde guddommen først teoretisk i værket, og så sidenhen i sig selv sammen med sin næste. Det er det, der er Kristus missionsudkommengørelse, meget kort sagt lige nu. Og det er det, vi skal have. Det er det, instituttet skal undervise i at udgive værket ud fra, og hvad der ikke overhovedet bliver gjort, som jeg forstår det, med undervisning. Fysisk er bogen jo ikke udgivet endnu, som det skal. Ja.
Ja, altså nu siger du, man skal. Ja. Den vil jeg godt stryge. Ja. Men det er måske en god idé at læse værket ind. Fordi nogle, de praktiserer det rent faktisk, Martinus åndsvidenskab, uden at kende til Martinus. Så det er ikke noget, man skal. Nej, nej. Der vil jeg godt bemoderere. Både og, fordi skal, der mener instituttet. Altså det er instituttet, der skal. Nå ja, men så skal du have det. Undskyld, jeg skal nuancere det, fordi alt er givet frit ud. Ja. Og det er kun der, man kan sige, tag hvad du vil have, og lad resten ligge. Der må man jo nøjagtigt præcis gøre, som man vil. Men der er bare ét sted i verden, der skal holde testamentet rent og analyserne rent. Og det er på instituttet, og det er på klink. Det er derfor, jeg siger skal i sammenhæng med instituttet. Men ikke, forstå mig. Præcis, men ikke, der er ikke nogen, du skal gøre. Nej. Der er jo ikke den der med, vi skal sidde som programlæsning, og der er rigtig noget. Overhovedet ikke. Det er givet frit ud som solen. Alt er frit. På nær i instituttet og undervisningen, ud fra værket, ud i på instituttet og klint. Ja. Fint, godt nyhedsæt. Jeg tænkte på det, der fremgår også flere steder i foredrag om anonymitet. Ja. Og det er jo så fint, fordi det er jo det, Martinus han virkelig prøver at beskytte sig for. Ja. Han er ikke, det er værket, der er i centrum. Ja, det er fuldt. Det forstår man jo bedre, når man så får det ligesom pentet lidt ud. Hvad er det, han virkelig har prøvet? Han har prøvet at være anonym. Fuldstændig. Selvfølgelig skulle han have nogle støtter omkring sig, men ellers ikke. Han er fuldstændig rigtig. Og det var værdigt, det drejede sig om. Det var faktisk Jan her, der sagde til mig, at Martinus tog først på flyvetur efter Livets Bog Bind 7 i 1960 var udgivet. Først der ville han risikere at komme op i en flyvemaskine, fordi det var værdigt, det drejede sig om. Det er der, missionen skulle komme og gøre det ikke. Altså, det er en anden nuance for at komme ind på det, du lige præcis siger. Ja. Ja. Ja, der finder til Sams tilbud til Martinus, hvor Martinus takker nej, for gavemidler skal ikke bruges til vedligeholdelse af barndomshjemmet. Så siger Sam, ingen problemer, jeg laver en fond osv. osv. Og så garanterer Sam, af vores til hvad og så videre og så videre. Det er hans penge, det er hans formue. Martinus ønskede ikke noget museum. Han ønskede kun, at samtlige gavemidler skulle gå til værket og til oversættelser og til instituttet. Ja. Ikke andet. Ja. Han giver højt, klart og larmende udtryk for, det er værket, det handler om. Og så må folk jo selv udenom gøre, hvad de vil. Også med mausolæebygning og hvad det hedder. Ja, alt det er så udenfor. Og det havde sammen jo sørget for, at det kørte i sig selv. Det kom aldrig til at belaste gavemidlerne. Ja. Og instituttet og rådet skal jo slet ikke kontrollere noget som helst af de aktiviteter. Det eneste, de skal, det er at holde udgivelsen rent. Og den har de ikke engang formået at udgive endnu. Præcis. Altså, das. Ja. Man skal overhovedet ikke være smagsdommer i, hvad der får. Og apropos med, der er mange, mange måder at tilegne sig værket på, og jo mere det efterhånden engang vil blive frigivet af forsynet, hvad jeg ikke mener det er, så vil jo hele 8 milliarder mennesker med alle deres kulturbaggrunde jo danse værket. Og der kan man jo ikke sidde som en skandinav og sige, ej, du må ikke stå på trummen. Altså, det kan vi jo slet ikke dømme i med. Så det, hvor det bliver frit ud, det er bare kun her på instituttet og i klint, at det skal holdes rent, og så kan man slet ikke gå ind og vurdere og smagsdomme i noget andet. Og så kan alle lave deres egen private centre og deres egen, hvad de føler, som offspin, altså så videreudvikling ud fra deres, hvad skal vi sige, ståsted. Men ståsted med det tredje testament, det skal være fast, det skal være rent, og det er det ikke. Ja. Men jeg tænker på instituttet. Er det meget? Ja. Jeg tænker på de hvor han advarer mod de falske profeter. Ja. Der kommer både fra ørkenen og fra kammeret. Ja. Og der, vi hørte jo her også i går, at der blev frigivet nogle impulser fra Mælkevejens Centrum. Ja. Her i starten af vores tid. Ja. Og dem kan man jo læse. Der er jo spiritualitet alle vegne. Ja. Jeg har fået en, og jeg kan vise dig, hvordan du helbreder dig selv, og jeg kan vise dig stil, og jeg kan vise dig en dag. Det tænker jeg på. Jo. Der skal man jo lige holde fødderne på jorden og tænke sig godt om. Og dog vil jeg også, måske det ene måde at se det på, og den anden måde vil jeg også gå lidt hen i det andet Connys udspil og sige, at der er så meget drift nu i den nye verdensimpuls, at folk virkelig tager far
bevidsthedsmæssigt, og det er jo fantastisk, det og det er jo den vej, vi skal. Så det er jo helt i orden, det er så meget godt. Og der vil jeg ikke sige, at det der er falske profeter og krist, det er at sige, jeg er guddom. Det er mig, I skal vide, og I skal ikke høre på nogen andre. Og det er mig, der er den der oplæsthed. Det er den, jeg ligesom hører at være en videreførelse af selve missionen for at få os ind i det rigtige menneskerige. Og med al respekt for selvudvikling og alt, hvad der foregår, på højt og lave bevidsthedsplaner, hvad jeg har undgået til at vurdere, så er det jo ikke at få os fuldkoppengørelse til mennesker hen til det rigtige menneskerige. Og det ligger jo der, livets bog, det tredje testamente, kan gøre. Altså det er der, kvaliteten er, at vi i 3.000 år nu kan læse det værre, for at vi kan blive fuldkomne mennesker, skabe det nye tilværelsesplan her på jorden. Og det er der intet niveau. Der er jo ingen analyser, der er højere. Vi har jo selv Martinus egen mund. Og så kan man sige, det her det køber jeg ikke, apropos med, at man kan godt lide nogle ting, der står i værket, man kan godt lide nogle analyser, men jeg køber ikke det her med Kristi genkomster. Jeg køber en fin, det er så meget til, at der i orden, men så skal du ikke have magten, hvad skal vi sige, der er ingen, der nogen kan tænke, at få magten over værket, men du skal så ikke sidde i rådet og instituttet og tage afstand fra det tredje testamente, og tage afstand fra det guddommelige og guddom, fordi du skal jo være fuldstændig en til en tro mod det, Martinus siger om mener om værket. Det skal jo være et spejlbillede på instituttet og undervisning på Klint og ud i foredragsturnerende foredragsholder i det ganske land. Men hvad man så, hvad man så som privat læser kan tage og ikke tage, jamen det er så det. Kan I følge mig? Der er altså en kategorisk forskel her. Ja, jamen, jeg synes bare, det hænger lidt sammen. Okay. Fordi det åbner jo også for interessen for det her. Det kunne det gøre. Det kunne det gøre. Det kunne det gøre, hvis det var frigivet endnu. Og forklare hvis det var frigivet endnu. Ja. Testamentet er ikke frigivet endnu. Ja. Så det mener jeg virkelig. Ja, ja, der er jo andre lidt, men jeg synes, at jeg tænker på det, når han nu advarer imod. Nå ja. Jamen, ja. Ja. Okay, men det, ja, der er vi lidt nuance for. Ja, ja det er. Jamen, det er egentlig det, du siger, og egentlig det, du siger. Ja. Og så tænkte jeg på i går, da du gennemgik symboler også. Hvor, altså, vi har stjernen, og vi har gennem mørket, og så har vi det, der kaldes hovedsymbolet. Ja, det, det er ligesom tre veje, hvor og, nu i forbindelse med alle mulige andre spirituelle retninger, eller altså, det skal ikke sammenlignes med Martinus, men alle de spirituelle retninger, hvor jeg kan se, at med hensyn til stjernen, hvor det er direkte mig og guddommen, der har vi jo mange meditationsretninger, hvor man kan komme ind der. Med hensyn til gennem mørket, det er alt, kan sammenlignes, altså groft, med alle de selvhjælpsretninger, som du også snakker om, ikke? Altså min personlige erfaring, og hvordan kommer jeg videre. Og så hovedsymbolet. Det kan være den indgang, som nogen nu begynder at kunne se med min videnskab. Ja, intellekt. Ja. Så altså, det er ligesom tre retninger, tre symboler der. Ja. Og der har hvert menneske noget, der ligger en nærmere end andre for at begynde at blive. Alt efter ens sammensætning og bevidsthedsenergi. Hvor man er i den du kan bare ikke, du kan bare ikke, igen vil jeg så sige, du kan ikke som i rådet, instituttet og som underviser udenfor, der kan du ikke sige, at det her det er den eneste måde, og så kan tage, lave overgreb på værket, ud fra ens tænken nedefra. Værket skal stå rent. Tak. Værket skal stå rent. Og andres, og den andres tolkninger, der kommer. Præcis, præcis. Ja. Den anden fælder er sådan en sætning i hans artikel, Mennesket og den skæbne, som jeg har brugt her på, der hedder, at Martinus skriver, ved at jeg forklarer hele verdensplanen og livets mening og sætter det op i en videnskab, får menneskene et støtte, indtil de med egne erfaringer kan bekræfte i det. Ja, det hænger meget godt. Og det er jo det, du er inde på, at det her er den teoretiske viden, og hvis man retter den teoretiske viden, så får folk en fejlopfattelse af guddommen. Men det er jo ikke med intelligens alene, og det er heller ikke med følelser. Det er en kombination, og så har du intuition, der udløser det, og så begynder du at kunne tage bare via det, igennem intuitionen. Men den kommer jo først, når de to andre grundenergier er alligevel. Nå, men der skriver Martinus et eller andet sted, at intuitionen
er mere gennemtrængende end nu. Fuldstændig. End de andre grundenergi. Det er derfor, at vi, eller jeg kan tale for mig selv, pænt uligevægtigt, har noget intuition, for det er jo den allerhøjeste gennemtrængning, altså den højeste bølgekraft. Skal vi sige nok? Ja, selvfølgelig. Ja. Skal vi sige det nok, fordi vi skal til at holde pause og videre? Ja.